underlig måde afslutter over det lange hjørne. Ja, det bliver Skov, der smasker det. Det gør han, det er Skov, og det er kanon. Og der kommer der så til Skov. Friløber til Skov, og han lægger den i kast. De råber skyd til ham, og han kan jo altså gøre det. Han har udmærket betingelser. Her scorer han. Det er Robert Skov, der træder op her og sparker. Dygtigt sparker flot. Ja. Robert Skov, han vil gerne løse det skud. Ja. Derfor er Skov. 1-0. I første sekund, Robert Skov. Smækker den ind forbi. Spiller der, så er det Skov. Og i det godt sparket. Der kommer Skov. Får den lige vækket ind. Går til den. Robert Skov vælger selv. Nej. Skov kan nå at afvikle sparket der. Går efter det korte hjørne. Robert Skov sparker. Og det bliver super godt. Robert Skov. Og den knækker ned. Robert Skov igen. Sønderjyske, det gør han også her. Og en score. Her er der mand, der er skarp på første mål. De løber forbi, og så lægger han til Skovs venstre ben. Skov får den lagt i mål. Kort tilløb og sikker. Og den her gang sikker. Spiller på, Robert Skov. Og der kommer den. Rekorden er kendskærning ned mod sektion 12.